Vi husker at klappe. For hjelmene. Ja, lad os stå. Ej, du skal ikke stå og slå dem sammen, Martin. Det er ikke godt. Kom så, Essie. Kom så, Essie. Det kender jeg godt. Godt her. Men altså, hvis det er sådan, vi bare tænker, der er en lille smule om til tog, hvor... Det er vildt.